Jeg havde lige mødt en pige. Hun var helt vidunderlig. Vi kom hjem, lagde os i min seng. Hun spurgte om jeg var en uartig dreng. Og så skete der det, der ikke må ske. Det er det man kalder en slap lille. En som ikke vil op at stå. En ven du troede du kunne stole på. Det man kalder en slap lille. Jeg tog hen til min doktormand, og han kiggede længe på den. Så sagde han øj, da han så mine løg. Det var ikke simer, det var noget møg. Hans diagnose, den lød sådan her. Det man kalder en klapdiller. Det er en, de andre ikke vil lege med. Og det gør mig ikke særlig glad, når han kalder det en klapdiller. Nu har jeg prøvet med alle slags piller, men der er intet, der hjælper på min dealer. Nu har jeg prøvet med alt muligt creme, men der er intet, der hjælper på min slappe dealer med Vexin. Det man kalder en klapdiller. Det er en, de andre ikke vil lege med, og det gør mig ikke særlig glad, når jeg har en klapdiller. Det man kalder en slapdiller. Det er en, som ikke vil op at stå. En ven du troede du kunne stole på. Det er det man kalder en slapdiller. Det man kalder en klapdiller. Det er en, de andre ikke vil lege med, og det gør mig ikke særlig glad, når jeg har en klapdiller. Det man kalder